hvor der handles, der spilles, og indimellem så er det lige våget nok, det her opspil. Men de lærer vel for hver gang, de laver en fejl. Tobias Mikkelsen er i fart der. Udmærket afslutningen. God aktion af Tobias Mikkelsen. Ja, det er faktisk gode aktioner. Så får det igen her, og der så afslutningen. Søren Christensen. Prøv at lægge mærke til FC Københavns forspillere. Hvor er de henne? De Meget står og kigger passiv. fodbold, ja. Godt lavet af Delaney der. Stikker den så til Endøj. Endøj alene med Jesper Hansen. Godt målmandsspiller Jesper Hansen der. Prøv at se det igen. Ja, Delaney først med Glimrende aflevering. ja, rigtig god dribling først, og så bliver det lige løst nok for Endøj. Søren Christensen, målscoren. Og her er Andreas Laudrup. Mikkel Bækman. Videre til Søren Christensen. Bækman. Så er der mulighed igen. Bækman. Og 2-0 til FCK. Drømmemål. Glimrende opspiller FC Nordsjælland her. Bækman til Tobias Mikkelsen. Det her er fantastisk, men hvordan kan han blive retvendt, Bækman der? Ja. Og så har han... Fem mand overspillet. Ja, så vil jeg sige, det der sker efterfølgende, det er så også genialt af Bækman, at han venter og venter på, at Tobias Mikkelsen kommer i position. Kasper Hjulmand ud og Peppe sit hold op, så. Og der er så en chance. Tobias Mikkelsen, Søren Christensen der, Søren Christensen, hvad gør han? Stopper op, venter måske for længe, og får alligevel sat en afslutning, som Johan Wieland vipper til hjørnespark. Super afslutning ud af det her. Wieland med den rigtige arm på. Mikkel Bækman. Sørøs Okora oppe der, og så 3-0. Der er den. Nikolaj Stockholm, alderspræsidenten med de 35 år, der har spillet så flot en kamp i aften. Anføreren for FC Nordsjælland. Nej, han får lov til at stå fri, skal jeg love for. Ja, men det gør de jo begge. De står i kø derinde for så Christensen bagved. Altså, det er tjusk. Det er simpelthen ikke dedikeret nok, det FC København får lavet her. Men det tager ikke noget fra Stockholms scoring. Og der blev det farligt udsparket der ved Jesper Hansen. Lidt for nonchalant måske. Og en afslutningsmulighed, han klarer. Jesper Hansen. Og den lever endnu. Og hvad så? Væk af Wieland inde på stregen. Og der brændte det på for Nordsjælland. Han går er også lidt Jesper Hansen her. Slap fra sløse udspark. Uden scoring imod. Ja, men også lidt håbløst. Hvad skal han gøre? Jeg har ikke nogen gode idéer til ham. Endøj kommer fri. Alene med Jesper Hansen. Og så er der selvfølgelig scoring. Endøj svigter ikke den her situation. Scorer sit 8. sæsonmål. Simpelthen bare lækkert. Wieland. Det er den lille her i den direkte duel. Og bare effektfuld afslutning der er Endøj. Han ved, hvor den bold skal hen. Ja, reducering til 1-3. Så har vi måske alligevel en fodboldkamp. Så fik vi